Her laver vi søgeøvelse, og her til at starte med, så skal vi have hunden til at søge vores fodspor. Og der hjælper vi med nogle godbidder. Vi lægger en godbid ned i græsset, træder i den, slæber foden hen ad græsset. Og her kan det være meget svært for ens hund at blive siddende, især hvis den ikke er ret gammel. Så her holder vi den lige lidt. Og så siger du søge spor. Og hunden vil gå i gang med at søge. Her i starten, så er det godbiderne, hunden søger efter, men man kan gøre det sværere og sværere ved at spare på godbiderne i sporet og lave det længere, eventuelt med zigzag og sving i. Så vil hunden til sidst lære at følge dit eget fodspor. Når hunden så kommer helt hen til dig, så siger du dygtig og giver en godbid, så ved hunden, den har gjort det helt rigtige. Det gør ikke noget, hvis hunden den går lidt uden for sporet, og så kommer ind på sporet igen, eller hvis den ikke finder alle godbiderne i sporet. Det betyder ikke så meget. Bare den følger det nogenlunde. Og når hunden den er i gang med at søge i sporet, så skal man være helt stille, så skal hunden have arbejdsro. Her laver Silke et spor til Simba, hvor hun trækker en godbid med fingrene henad. Det kan man også gøre. Og Simba følger sporet. Og Silke siger dygtig, og Simba kigger op og får en godbid. Her er det kun fantasien, der sætter grænser. Man kan også tage en halv liters plastikflaske, og så putte noget vand i, og så kan man... det klipper jeg væk. Her bliver sporet lidt længere, og Simba følger sporet rigtig fint her. Det gik lidt hurtigt i starten, men det gør heller ikke noget. Og dygtig og en godbid. Man kan også træne sin hund i at finde nogle genstande. Her er det nogle nøgler, som jeg vil have Aika til at finde. Jeg går hen til Aika, så siger jeg nøgler. Og så kaster jeg nøglerne ud. Og så siger jeg søg nøgler. Og lige snart hun er snuden ved nøglerne, så siger jeg dygtig og giver en godbid. Tak fordi I så med.